Jo, hej altså med den her video. I dag skal vi spille noget mere. Nej, ikke mere. I dag skal vi spille noget helt nyt, som der hedder Colony Survival. Og det gælder om, at du skal starte en base. Og så skal du have nogle helt masse mennesker. Så hvis vi sætter vores flag lige her, så kan vi bare lige fjerne alt det, der bare lige er rundt om. På grund af det behøver vi nemlig ikke at have. Så det er kun lige de her bær her, vi lige skal have fjernet. Og så skal vi lave en hel masse senge. Og det tager lang tid at spille det her spil. Men det er et sjovt spil. Men som vi kan sige til at starte med, på grund af, nu kender jeg noget, at de kan hoppe 2 blocks op. Kan jeg huske, dengang jeg spillede det, da jeg var mindre. Så nu lige prøve lige at se. Sten. Lige præcis det, jeg kiggede efter. Det skal vi bruge en hel masse af. Points. Armor. Wow, der er kommet en hel masse nye opdatering til det her spil. Kan jeg se. Jeg tænker, det her gider vi ikke at gøre hele dagen. Så vi skal lige tilbage til vores banner her. Hvor var det nu? I her. Vi starter også med en hel masse stone og sådan noget. Vi skal lave nogle senge. Jeg tænker bare, at vi kan lave 8 senge. Og så, jeg kan ikke finde ud af, hvilken knap der er inde på inventoriet. Lægger vi det der, så tager vi kan ikke tage alt stone ud. Men så tager vi noget af alt det her stone ud her. På grund af, at så bygger vi her. Bygger vi bare lidt rundt om den her. Så flader jo lidt beskyttet på en eller anden måde. Men vi skal have bygget et kæmpe område. Til at starte med bliver det her sted, hvor vi bare har... Hvordan nu er jeg blevet så senge. Sådan der. Så placerer vi bare lidt senge. Og så tænker vi, at vi kan bygge sådan en lille... Nej, vent. Det der skulle vi ikke have gjort. Nu placerer vi bare... Nej, vi skal ikke have det der. Det der. På grund af, at vi kommer til at skulle have mange flere senge og sådan noget. Så vi går ud her. Nej. Så graver vi lidt ned. På grund af det kommer til at tage lang tid, det at spille lige til at starte op med og sådan noget i hvert fald. Så skal vi gå herned. Og så lige indtil vi møder sådan af en art. Indtil vi møder noget, vi kan sådan en anderledes en sten. Ja, så det er helt rødt. Se, her er der noget anderledes en sten. Som I nok kan se. Så skal vi bare grave lidt ud. Her. Jeg tænker ikke, vi på så meget plads. Det var sådan noget, havde vi ikke fået nogle torches? Jo, 50 torches. Som vi placerer lige en torch her. Som I kan se, kan der godt spawne zombier her. Men det vil der ikke så længe. På grund af, at vi skal have 3 miner til at starte med. Derfor skal vi have 3 senge. Og den placerer vi herned, bare for at være lidt smartere. På grund af, så skal alle de der miner, så skal de ikke gå så langt. Og det er irriterende at gøre det her.
Men vi skal også lige have fået blokket af her, jo, så de kan komme ned til minerne. Så vi gør bare lige sådan her. Så kan det ikke komme hernede. Kan vi også godt placere en blok der? Ja. Jo, zombier kan komme udenom og sådan noget, men vi kommer til at bygge en lang mur den der vej. Når vi kommer dertil. Vi starter lige med at fjerne 3 af de her senge her. Og så skal vi lige have dem. Der er de. Dernede. Og så hvis vi så går herned og placerer dem. Hvorfor kan der stadig godt spawne zombier hernede? Jeg tror vi lige har lavet en virkelig stor fejl her. Med alt det her. Det var ikke helt så godt. Ja, på grund af at rent faktisk, så blokker vi bare lidt det her af nu. Bare lige for nu. De her afsnit med det her spil her, det kan altså godt komme til at tage lidt længere end de andre plejer at gøre. På grund af at det her spil, det tager lang tid. På grund af at, ja, nemlig her. Hvis vi miner ned der, ned der. Ja, vi skal lige have fyldt det her ud, jo. Det var fint, tænker jeg. Jeg kan ikke se noget. Sådan der. På grund af, at man kan mindst sådan en her. Torch i hånden. Så vi skal have sådan der. Og så kan vi placere sten. Det giver jo ikke nogen mening. For så skal de gå sådan hele vejen udenom. Nu bygger jeg bare lidt det der lige for nu. Og så det vi gør. Ja, så nu ved jeg godt, hvad vi skal gøre. Gør sådan her. Sådan der. Så passer det mere. På grund af, så kan vi ned under jorden. Men vi skal have gjort plads til mange forskellige ting. Før vi begynder sådan rigtigt at hyre vores kolonier. Der var der noget. Så går vi herned på det her lag her. Tænker jeg godt, vi kan få bygget lidt her. Og vi skal lige tænke på, det kunne være fedt, hvis der ikke lige var sådan rigtig nogle årlige her. Okay. Grunden af, at jeg kan se den der år der, som vi skal lede efter, så placerer jeg lige sengene der. Så vi starter med at placere 3 senge her. Sådan der. Kan vi også bare give dem lidt lys. Men når jeg vent, de kan jo spawn her. Sådan der. På grund af, så skal vi have placeret en lang mur her nemlig. Som der så adskiller det der lidt. Men jeg har faktisk tænkt over en lille strategi her. Hvis jeg lige prøver at fjerne alt det her.
Grund af, jeg tænker ikke, vi behøver at placere sten som bloks hernede. Så vi skal lige have fjernet det her. Grund af, så tænker jeg, når det så står op her, eller ikke står op, når de så spawner her, så tænker jeg, at de skal kunne gå 4 veje. Og jeg tænker, at den ene, det bliver den her vej. Og bare lige for at være sikker på, at de ikke gør et eller andet dumt, så placerer vi dobbelt. Og så skal de også kunne gå den her vej. Jeg tror nok, at jeg skal gøre lidt mere ved vejene til at starte med. Grunden til den her vej, det kommer til at være alle minerne, der skal gå derud og sådan noget. Nå nej, det skal det jo ikke. Grunden af, at minerne har fået deres senge dernede jo. Så det kan være et eller andet nyttigt. Og som I kan se, har vi allerede brugt rimelig meget sten allerede. Vi har næsten brugt 100 bloks. Men det er også fint nok, tænker jeg. På grund af den her vej, hvor mange stenbloks har vi egentlig? Det finder vi ud af lige om lidt. Den her vej, den kommer til at lave sådan en kæmpe bule her. Sten. Så stort her. Bum. Nej, det der skulle vi ikke bygge jo. Det var ikke så godt. Kom, vi skal have et stort nok område. Ja, det er fint nok det her, tror jeg. Det tror jeg er fint nok til at starte med. Det område her. Så bygger vi det herude. Ja, nu bygger vi det bare lidt derude. Det skal der også bare placere en. Vi skal bruge noget hurtigt med sten. På grund af, som I kan se, så har vi allerede brugt næsten al vores sten. Vi har 56 tilbage. Så vi skal hyre nogle miner og plante noget mad. Så skal vi også have sådan nogle guards og sådan noget. Det er et ret kompliceret spil til at starte med. Men det skal nok gå. Dette bliver soveområdet, hvor vi kan placere alle vores senge. Tænker jeg godt, vi kan bygge hele vejen ned til minerne. Ja, så bruger vi alle vores bloks, gør vi ikke? Det er lige før, ja. Så har vi ikke flere bloks tilbage. Eller jo, vi har bloks, men vi har ikke sten, som det er det, vi skal bruge. Og så gør vi sådan her. Vi skal høre nogle kolonister, og så skal jeg være den der guardian, der står og passer på dem. Sling. Dem har jeg 4 af. Nu skal vi lige passe på, hvad vi laver her, på grund af, at vi skal have nogle miner til at farme sten hurtigt. Nemlig. Og det er ret vigtigt, at vi får vores sten. Men nej, vi skal først lige fordele nogle opgaver her. Og så går vi herud. Så skal hele det her kæmpe område være til farming. Der er miner food production.
Berry Farmer. Så hvis jeg regner helt rigtigt, så tager de 2 på hver. 8 gange 1 gange 6 skulle være det mest effektive. Ja, jeg ved godt, der ikke er nok jobs lige nu. Det er det dumt. På grund af, at vi skal først have taget minerne, og så skal vi have hyret dem. Nej. Miner. Se, vi starter med at lige sætte dem. Nå, sådan der. Vi kan sætte en til at farme det der, og så skal vi sætte det der til. Hvad er det, vi ikke kan holde til? Nå, det er fordi, vi lige skal have blokket det her af. Så skulle vi være safe. Så er det noget med, at vi skulle herover. Recruit to fill all jobs. Så går de 3 derud. Så skal vi have fået en food production. Berry Farmer. Food. Hvad var det, jeg sagde? 8 gange 6. Good to fill all jobs. Er det så spawner nogen her? Nej, det er fordi vi har ikke placeret nogen senge herinde jo. Det synes jeg da vi havde gjort. Good to fill all jobs. Så skal vi stå klar med vores sling her, når det bliver nat. Så miner. Hvad laver I? De skal have pickaxes. Use this command to assign the miner who. Hvordan? Ups. Nu kommer jeg til at slå dem, og så gider det nok ikke. Hvordan giver jeg dem pickaxes? Burde de ikke bare få nogen? Nu skal de alle sammen til at sove. Så skal jeg bare stå her og garde den. Nej, jeg skal faktisk stå her. Vi skal lige placere sådan en her. 2 blok høj. På grund af det, vi skal bare lige være sikre på, at der ikke kommer nogen zombier her om natten her. Der er der en zombie her. Vi gør noget, der er lidt nemmere her. Vi lukker porten her. Lukker porten her. Og det eneste sted, de kan komme ind, det er her. Can't use link. No bullets in inventory. Skal jeg tage dem hernede? Kan jeg ramme den? Der spawner zombie der. Det er også noget med, at jeg kan gå hen og slå dem, er det ikke? Jo, så går de bare efter mig. Jeg skal finde ud af, hvordan jeg får dem givet sådan en her bronze pickaxe. Vi fjerner alt det sted her. Fjerner alle sengene. Vi dræber faktisk vores
egen kolonister her. På grund af, at og ja, vi skal lige sørge for, at de ikke kommer herned. Den er der, man er også tæt på. I skal også lige have fjernet det her bærnede her. På grund af sten. Det er det, vi skal have. De har ikke nogen rigtig sådan nogle kolonister, de kan tage. Hvis jeg gør sådan her, sker der ingenting. Godt. Skal vi bare gå ned og mine noget sten, altså? Selv. Og så får vi bygget det. På grund af, hvis vi går lidt højere op, så er det bare os, der kun er her. Så der er ikke nogen års og sådan noget. Jeg har ikke tænkt mig godt nok om. Det er hvordan vi klarer det her. Ja, drenge og piger, jeg vil sige tusind tak, fordi I sad og så med på den her video. Så vil jeg bare sige, smid et kæmpe like, og så vil jeg bare sige hej.